Guds fred og velkommen til dagens medicin. Og det er jo det. Hvad mener jeg med dagens medicin? Hvorfor kalder jeg det? Det er fordi, at søge Gud, læse hans ord, have fællesskab med Gud, det er vigtigt. Det er en medicin. Fordi hvis du ikke søger Gud, så kan han heller ikke lede dig. Gud har allerede givet os alle en mulighed til at søge ham. Men det er op til dig, om du vil søge ham. Det er dit valg hver dag. Så jeg skal læse lidt her fra Matthæus 6, et fantastisk kapitel, som handler om, det er en holdning. Altså Matthæus 6, kan vi sige, det er en holdning om bekymring. Og der er også sådan en instrukser, altså der er en instruksers. Det jeg skal læse, det er, altså Bibelen er jo en slags instruksers, hvordan vi skal forholde os i livets situationer. For når du søger Gud, så vil han lede dig, han vil give dig råd, han vil altid hjælpe dig. Så i Matthæus 6, vers 6, 7 og 8 står der noget interessant. Men du, når du beder, der gå ind i dit lønkammer og luk din dør og bed til din far, som er i løndom, og din far, som ser i det skjulte, skal lønne dig i det åbenbare. Og det er jo fantastisk. Når der beder skal der være 7, når der beder skal der ikke ramse op mange ord, ligesom hændingene, for de tror, det bliver bønhørt, når de bruger mange ord. Og vers 8, vær ikke som dem, for deres himmelske far ved, hvad I trænger til, før der beder ham. Og så efter dette, så giver han instruksen om, hvordan. Slik skal der bede i vers 9, men det skal vi ikke gå ind på, så kommer fader vor. Og i de første 4 verse, eller 5 verse, der står også om en holdning, når du giver, altså når du faster, når du giver almisser, og at vi skal gøre det på ret måde, for at få lønnen. Altså, hvorfor gør du det, du gør? Og det her, det blev lidt levende for mig, ikke? Altså i vers 6, at vi skal gå ind i lønkammeret og lukke din dør. Og så min far i himlen ser i det skjulte, og han skal lønne mig i det åbenbare. Og videre også, så står det jo, ikke? Altså, så Gud, han vil have, at du skal lægge tingene frem for ham, eller ned for ham. Du skal lægge dem på alteret. I løndom, det er, når du er for dig selv. Og så skal han bekræfte. Hvad er det, han skal bekræfte? Altså, det står jo her, ikke? I vers 6 igen. Og din far, som ser det skjulte, skal lønne dig i det åbenbare. Så Gud, og hvad er det, han skal lønne dig? Han skal åbenbare sin vilje, sin vej, sin tanke, sin hensigt, sin plan for dig. Så når du lægger tingene frem for Gud, så er det meningen, du skal lægge det ned på alteret for ham, og så vil Gud åbenbare, og så vil han give dig visdom til at forstå, hvad hans vilje er. Det er i hvert fald noget, som lever sådan i mig, at gøre Guds vilje. Det er det eneste. Det er næsten som jeg kan høre, når jeg sover. Når jeg ligger og hviler på sofaen hele tiden, så er der et råb. Din vilje, Gud. Det vil jeg gøre. Og det kan jeg have forventning til. Det ved vi i 1. Johannes 5, 14 og 15 står det jo om det. Så Gud, han vil altid åbenbare sine planer, sin vilje. Og så står det også videre her i vers 7. Når der beder, skal ikke ramse op mange ord, ligesom hæningen, for de tror, det bliver bønhørt, når de bruger mange ord. Ikke? Det handler ikke om en masse ord, men selvfølgelig nogle gange kan det være godt at tømme sit hjerte. Akkurat som at børn,
de siger til forældrene, hvordan de har, og nogle gange så har vi brug for bare, men det handler egentlig om at blive stille, altså ikke bruge en masse ord, fordi at når du har lagt noget frem for Gud, så vil han åbenbare i det synlige, ikke bare bekræfte det med at du får nogle ting, men han vil åbenbare sin vej, sin vilje for dig. Og så bare ved du, for Helligånden skal lære dig alle ting, og minderne på alle ting, som er fra sig. Det er derfor, du må søge Gud. Og der er mange andre ting, altså, der er mange oplysninger i dag, men jeg tænker på, hvem får du din oplysning fra? Den undervisning, du hører på, er de virkelig i Guds vilje? Er det virkelig Guds information, de kommer med? For det står selv de udvalgte, der skulle blive forført, om det var muligt. Og der står også, de sidste tider skal være vanskelige. Det er ikke fordi, altså, tiden er ikke vanskelig for Gud, men det er fordi, at du behøves virkelig Gud, hvis du skal klare dig igennem. Og hvis du lever nu, og jeg lever nu, så er det fordi Gud har kaldt os til at leve i denne tid. Så det er ikke noget problem. Tiden er ikke problem, men det er tidsånden. Det er, at folk er blevet sløve, vi er blevet sløve. Vi lever et komfortabelt liv, og for eksempel Norge, som er så rigt. Der kom en tur til Europa, jeg har lige været i Danmark. Meget større arbejdsløshed, meget større økonomiske udfordringer. Så, og det er ligesom det her. Har du fået instruksen for Gud i dig? Det er derfor, du må søge, for så har du fået medicin. Så vi skal ikke bruge en masse ord. Jesus, han bare søgte Gud, var i sammen med Gud, og når Jesus kom, så har han været inden for Gud, han har hørt det fra Gud, han har bedt, altså han har indviet sig, og så kom han i Guds vilje, så kom han i Guds kraft, så kom han i Guds løsning, så vidste han, så bøjede han igennem, så måtte Satan bøje sig, så måtte sygdommen bøje sig, så måtte alt bøje sig, for Jesus var i Guds vilje. Og hvis du er i Guds vilje, så må alt bøje sig. Og det er derfor, at du skal søge Gud. For at blive iklædt hans vilje. Og det her, der er sådan noget råb i mig. Din vilje, Gud. Og derfor så står det også her i vers 8, helt fantastisk. Jeg håber, du bliver lidt begejstret. Vær ikke som dem, for deres himmelske far ved, hvad de trænger til før, der beder ham. Så jeg vil ikke være som hedningene. Jeg behøver ikke at bruge en masse ord, for jeg vil Guds vilje. Og jeg ved, at alt ligger der, jeg har lagt ned, altså, jeg skal ikke være som hende, jeg skal ikke bruge en masse ord, jeg skal ikke være som dem. For min himmelske far ved, hvad jeg har brug for, før jeg beder ham, søg først Guds rige, hans retfærdighed, skal få alt det andet tillæg. Og det er fantastisk. Og så kommer fader vor. Og det her, det er vanskeligt at forklare, men hele mig, tænk sig, Jesus er jo vores eksempel. Han vandrede i Guds vilje. Han var altid i ledelsen. Jamen, det var Jesus. Jamen, ved Guds nåde, hvis du søger ham, hvis du overgiver alt til ham hele tiden, og det bliver et ægte råb. Der står jo også i Jeremias, så se om jeg kan finde det, 29, tror jeg. Jeg tror det er 29, kapitel 29. Ja, her står det, Jeremias 29, det er et enormt stærkt ord. Vers 13. Der skal søge mig, og der skal finde mig, når der søger mig af hele deres hjerte.
Når vi søger ham af hele vores hjerte, når alt i mig råber, komme dit rige, ske din vilje, Gud. Det er det eneste, jeg gider. Jeg vil ikke noget andet end din vilje, koste hvad det vil, Gud. Så lad mig se din vilje blive manifesteret. Lad mig tak for alt. I alt jeg søgte, for alt jeg står op i, så skal jeg bare se din vilje ske. Fordi du er færdig programmeret. Podet fra starten, færdig beredte, færdig lagte gerninger, som du skal vandre i. Du er færdig velsignet, men det er overgivelsen hele tiden. Vi må aldrig glemme at indvie os. Vi må aldrig glemme at søge Gud. Du kan ikke leve på rutine. Det går ikke. Og slet ikke. Fordi at de udfordringer, vi står overfor som kirke, menighed, enkeltpersoner, de er så udfordrende. Men hvis du lever endnu, så har Gud kaldt dig til at leve denne tid, så det er ikke noget vanskeligt. Det er ikke noget, som er for vanskeligt for Gud. Alt, som er vanskeligt, siger jeg, skal blive let. I Jesu navn, alt, som er vanskeligt, skal blive let. Så vi priser Herren det sammen. Jeg bare takker dig, far, for at Helligånden vil hjælpe os til at gøre din vilje. Tak, at alt må bøje sig for din vilje, far. Alt må bøje sig for din vilje. Kom med dit rige, ske din vilje. Lad os se din vilje blive manifesteret i denne tid, far. Lad os se din vilje ske, far. Tak, far, for der er muligheder, far, for at se dig gøre noget, far. Og vi klarer knap nok at fatte og forstå det, far. Tak, far, for den tid, vi lever i. Tak, far, for at du holder din hånd over dine barn. Tak, far, for din vilje er så mægtig. Din vilje må alt bøje sig, far. Led os ikke ind i frelselsen, men frels os for alt det onde, alt mørke må gå. Tak, far, at Jesus er vores eksempel, far. Vi kan gøre din vilje, far. Bliv iklædt din vilje. Vi vil ikke være som hedningen, far. Vi siger, gør som du vil. Så tak, far, du vil lede os ind i din vilje på alle områder. I Jesu navn. Amen. Og hvis du vil Guds vilje, så kan du have store forventninger. For det er der garanti for. Det er det eneste, der er garanti for, det hans vilje skal ske. Og det står jo også, at selv det udvalgte skulle blive forført, om det var muligt. Så du må bare søge Herren. Først og fremmest søg Herren for dit eget liv, for din familie, og ikke hør på en masse hele tiden, men vær stille, vær i sammen med Gud. Bliv afhængig, vær afhængig af faderen. Der er mye god undervisning, sikkert, men jeg må indrømme, jeg hører ikke på så meget undervisning. Jeg er mye sammen med Gud, og der hører jeg. Gør det. Der skal du gå. Det skal du. Den vej, Paul. Fordi jeg zoomer ind, jeg lytter ind. Din vilje, Gud. Din vilje, Gud. Din vilje, Gud. Så Gud velsigne dig. Du er velsignet til at gøre hans vilje, ikke noget andet. Og det er det eneste, du kan regne med hjælp til. Og det er jo fantastisk. Jesus er jo vores eksempel. Tænk så, det er bare min bøn. Kære Gud, må vi bare se din vilje ske i Skandinavien, far. Må vi bare se din vilje ske i hver en by, far. I hver et menneske, far. For det er helt fantastisk. Guds vilje, det er så mægtigt. Det er nøglen, det er det hele. Det er alt. Kraft og styrke. Så Gud velsigne dig og vær frimodig, som der står i 1. Johannes 5. kapitel, vers 14, og det er den frimodig til, at vi har til ham, der som vi beder om nu efter hans vilje, så hører han. Og der står jo også, at vi skal ikke bruge en masse ord som hændinge, som jeg læste, for Gud ved, før du beder ham, hvad du har brug for. Og det var der Jesus var, tror jeg. Der var ikke så meget, han lagde tingene, han kæmpede selvfølgelig inden for Guds åsyn og var i kamp, ja. Og det er også en del af det. Men han har også bare perioder, hvor han ventede. Han bare lyttede til Gud.
Tænk sådan, han gik til Lazarus. Alle maste på ham. Nu må jeg gå til Lazarus. Han gik. Han kom altid i Guds tid. Han var fyldt. Han var salvet. Han har søgt Gud. Var iklædt hans vilje. Var iklædt kraften på det højeste. Og det er det, når du søger Gud, så bliver du iklædt kraften for det højeste. Til at gøre hans vilje. Ikke noget andet. Gud velsigne dig. I Jesu navn. Amen.